Allerførst kunne vi jo godt tænke os at høre sådan lidt overordnet omkring, hvad din funktion er. Vi hørte, at du var pædagog, og sådan, hvad jeres primære arbejde består i, og hvem I har ansat og sådan noget, ikke? Ja. Jeg ved ikke. Jo, ja. Men jeg kan jo præsentere mig først. Jeg hedder Hanne Pedersen, og jeg er leder af Natcaféen, og det har jeg været siden 2008, begyndelsen af 2008, januar. Og jeg blev ansat i første omgang som afdelingsleder, og blev efterfølgende det, som så hedder korshærsleder. Det betyder, at forskellen er, at man som korshærsleder, så har man det økonomiske ansvar, og også ansvar for ansættelse af folk og sådan noget. Ikke? Det havde jeg ikke, jeg var med i det som afdelingsleder, men man har lidt mere ansvar. Ikke? Og Natcaféen som arbejdssted har eksisteret siden 1995, 2. april startede det, og vi blev etableret som et tilbud under Kirkens Korshær, men på initiativ af daværende socialminister, som hed Yvonne Herløv Andersen. Hun er ikke en af dem, man sådan husker meget tydeligt, men hun sad også i en meget kort periode, men hun bad faktisk Kirkens Korshær om at åbne et natåbent værested, fordi der var mange i særdeleshed psykisk syge mennesker, som var på gaden om natten. Ikke? Og så kan man så sige, at i de knap 20 år, som er gået siden da, der har målgruppen været den samme, for det har altid været de udsatte mennesker, som var på gaden i tidsrummet mellem klokken, nu er det så mellem klokken 22.07, vi har åbent. Men det er meget forskelligartet, hvem der er kommet her i denne periode. Og det bemærkelsesværdige ved det her sted, det er jo, at ikke at vi er her om natten, men at vi altid har været puljefinansieret. Og det vil sige, at vi blev etableret som et 3-årigt projekt, og vi er så blevet videreført som projekt med puljefinansiering i alle årene. Og jeg har arbejdet puljefinansieret i andre sammenhænge, men aldrig i projekter har kørt så mange år uden at blive forankret. Så da jeg startede her for 6 år siden, der var vi i gang med en 4-årig bevilling fra satspuljen, og den har jo altid fokus på noget udvikling. Så det man gerne ville se, det var, at man ville gerne se, hvor meget vores brugere rykkede sig. Og vi er jo et værested og ikke et gørsted, og derfor så har vi så altid haft det formål, at det var egentlig ikke noget krav. Men vi er jo godt klar over, at nogen måske gør det, og det var på et tidspunkt, hvor der var meget fokus på, i særdeleshed i forbindelse med det, der hedder Fælles Ansvar 2, sådan nogle midler, som var givet til noget udviklingsarbejde i mange varmestuer og væresteder rundt omkring i landet. Der ville man rigtig gerne se, at man kunne gøre folk jobparate, som det hed. Og det er der ikke så mange af den målgruppe, som var på det tidspunkt, der egentlig var for misbrugere, er meget svære at få til at blive stabile arbejdskraft af. Så derfor så var vi nok meget modvillige over for det, men kunne bevise, at vi havde en funktion alligevel. Og det skulle egentlig føre frem til, at vi så kom på en fast finansiering på finansloven. Det kom vi ikke, men på baggrund af den analyse, som de lavede, som man også kan finde inde på Servicestyrelsen på hjemmesiden, meget er sket siden da, men der ligger en rapport, som ikke er ældre end fra 2011, men der er virkelig sket rigtig mange ting. Nej, undskyld. Jeg tager den. Ja. Det er Hanne. Nej. Det skal jeg bare sådan, ikke? Ja, sådan er det, når man er leder. Stop. Jeg bliver helt bekymret, når den slår. Men desværre, så det her det er mit arbejde også. Ja. Ja. Kan I lige føre mig tilbage til, hvor vi var? Vi var i gang med at forklare, hvorfor vi havde været i gang med at lave den her evaluering, som skulle pege frem mod finansloven. Det, der så skete, det var, at da jeg ansøgte endnu en gang om at få en ny, jeg skulle så i første omgang søge, det hed en overgangsordning for satspuljeprojekter med ophør i 2011, og det er en meget lang forklaring om ingenting, så blev så samtidig også anbefalet at søge og få noget rådgivning ind i mit arbejde, fordi at det kunne man se, at udover det her meget basale og meget elementære arbejde, som vi gør, og som jeg nok skal sige mere om, så ville man så også anbefale, at man lagde noget rådgivning herind. Og det søgte jeg så, og derfor sidder Marketa her, fordi at det var så lige præcis den stilling, som hun kunne få. Og det, der så skete samtidig med, det var, at jeg fik en sms fra en kollega om, at tillykke, du er blevet millionær, og det er fordi, at det er jo et 4-årigt projekt, så derfor så ryger vi op i millioner med løn og hvad der ellers skal til det udviklingsarbejde. Men samtidig så har vi mistet driften til os, så der stod vi pludselig og havde ingen penge. Og det betød jo så, at så lagde vi os i scenen for at prøve at finde ud af, hvordan kunne man så sikre, at det her sted fortsat, fordi vi synes jo stadigvæk, at mennesker har behov for at kunne komme ind der om natten.
Så vi havde en lang proces, som fører frem til, at vi rent faktisk pt. Er på finansloven. Det har vi været i 2013, og det er vi i 2014 med. Men så ved vi faktisk ikke, hvad der sker. Så lige nu er vi også i en proces, hvor vi skal finde ud af, hvordan sikrer vi os fremover. Marketas stilling er en 4-årig stilling, så derfor vil det jo overhovedet ikke, og det gjorde det jo heller ikke sidste år, give mening, at man skulle lave et udviklingsarbejde, som er en del af natcaféen, hvis ikke man samtidig havde en natcafé. Så derfor så giver det jo slet ikke mening, og det var man jo så nødt til at gøre dem opmærksom på i Socialministeriet. Det kunne godt være, at de 2 personer, som den ene havde sagt nej, og den anden havde sagt ja, at de måske lige skulle kommunikere lidt med hinanden. Så, ja. Så det har været lidt, det har været sådan lidt, som man nu, det er blevet meget populært at sige, op ad bakke i vores projekt her det seneste par år. Men nu kører vi, og det arbejde, som vi har lavet siden 1995, fastholder vi, at det gør vi stadigvæk. Så hele konceptet omkring det arbejde, vi laver, er det samme. Vi arbejder som Kirkens Korshærs natvarmestue. Natcafé hedder vi her, når det er i København. Og så er det et spørgsmål om, at vi tilbyder de her, altså igen, hvis man kigger på Maslows behovspyramide, så er det, vi opererer helt nede i det laveste lag, fordi det handler om, at vi sikrer folk, at de kan komme ind i tryghed om natten i et tidsrum mellem kl. 22.07. Vi sikrer dem, at de kan få et måltid mad, de kan få adgang til toilet, de kan få adgang til bad, de kan hvile sig, de kan bruge PC, vi har en bruger-PC, og de kan få lavet deres mobiler op, men PC, hvor mange der har en mobil i dag, og de kan være sammen med andre mennesker, og de kan være sammen med os. Og så er det jo så igen, der er så den lille ekstra ting efter 2013, at de også kan få råd og vejledning om, hvis der er nogen, som er i stand til at kunne søge et job i Danmark, eller hvis det var danskere, som havde et misbrug, jamen, så ville de også kunne få hjælp til måske at finde ud af, hvor skal man gå hen i forhold til det, eller hvad det nu måtte være, man havde problemer. Og selvfølgelig kan alle medarbejderne hjælpe, men man kan jo af mange gode grunde ikke rigtig tage kontakt til myndighederne i det tidsrum. Så det er sådan set lidt derfor, jeg også ser Marketa ved høj lys dag, for de fleste af mine medarbejdere, de er usynlige i dagslys. De ligger hjemme og sover lige nu, fordi de er jo gået ud af deres arbejde 7:15 i morges. Så hvis jeg skal mødes med dem, det har jeg så gjort de sidste 2 morgener, udover at jeg også var her i går aftes og mødtes med dem, og vi havde personalemøde de seneste 2 dage, så jeg har set mine medarbejdere de sidste par dage. Men så skal man altså tidligt ud af fjerne, hvis man skal være her inden klokken 7, ikke? Og prøve at se brugerne også. Så det vi typisk gør, hvis vi skal være sammen med dem, eller jeg skal være sammen med dem om aftenen, det er, at jeg kommer inden, altså i åbningen, som vi siger, når de møder ind klokken 8:30 om aftenen. For selvom de først skal møde 8:15, så er de jo i rigtig god tid, mine medarbejdere. Det er fordi, det er nogle engagerede mennesker, der kan lide deres arbejde. Og det er sådan, vi har det nu. Altså det er det er en god arbejdsplads, hvor vi er alt i alt 8 lønnede, fuldtidslønnede, ikke? Som arbejder i 2 personers skift. Det gør jeg så ikke, og det gør Marketa ikke. Vi er de 2, der kører lidt anderledes, men ellers så har vi så, det bliver 3 vagtteam med 2 personer, ikke? Jo, det må det gøre. Som i vagtplanen deroppe er her 2 og 2, og så er de så suppleret af. Vi har 10 frivillige nu. Det er en forholdsvis ny ting også fra sidste år, at vi begyndte at virkelig opgradere det. Alle medarbejdere er udover de ansat som assistenter, som det hedder i Kirkens Korshærs regi, så har de også nogle kompetenceområder. Marketa har så selvfølgelig et særligt fokus på rådgivning. Så ham jeg lige talt med, han har så stedfortræderfunktion, og så er der en, som er frivillig koordinator, der er en, som tænker i fødevare, han er kok, sjovt nok. Så har en, der tænker i trivsel for medarbejderne, og der er en, der har tænkt i akkreditering, for vi er lige nu her i sidste uge afsendt en ansøgning til det, der hedder Akkreditering Danmark, om at blive akkrediteret som arbejdssted. Og det er jo sådan en kvalitetsmåling på, hvad er det for noget, vi laver, og siger vi og gør noget andet, eller gør vi rent faktisk det, som vi siger. Og det skal vi så auditeres, altså til eksamen i her i begyndelsen af maj. Og det er jo igen, fordi vi også gerne vil kunne dokumentere, uden at skulle dokumentere på vores mål eller resultater, eller hvad skal man sige, at vi i forhold til det arbejde, vi laver, at det har en kvalitet. Så det har vi arbejdet meget intensivt med her de seneste måneder. Vi er nok det sted i Danmark, som har gennemført en akkrediteringsproces hurtigst, så det kan vi i hvert fald pakke af, for vi har lavet det på 2 måneder, og det tror jeg ikke, altså dem vi har sammenlignet os med, de har brugt 3 år. Ja, vi er jo ikke færdige nu, men de fleste har brugt 2 til 3 år på det, så men de har så også været forløberne for, at det kan gøres, ikke? Men vi er i hvert fald blevet, jeg tror, jeg havde sådan lidt en aha-oplevelse i går, fordi lige pludselig skulle vi formulere vores værdier, og så var det sådan bare bum, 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 5 minutter efter, så stod de på tavlen. Så det siger et eller andet om, at alle er blevet meget klar og meget præcis på, hvad er det egentlig, vi er her for, og hvad er det, vi skal, og hvad er det, vi ikke skal. Og vi havde også en snak, vi blev meget enige om, at nu kan vi godt lige pludselig mærke, at det kender I også, men det er jo sådan noget, der sker i den pædagogiske verden også, at hvis man er sød og flink altid, så ender det også lige pludselig med,
at så er der nogen, der tænker, at de kan alting. Og lige pludselig så blev vi klar over, at nogle af vores brugere, som vi jo kalder dem her i huset, at de troede faktisk, de var på Marriott eller sådan et eller andet femstjernet hotel, ikke? Men så skal vi have det, og så skal vi have det. Og så må man jo skrue bissen på at blive pædagog i rød stue og sige, nej, det skal I så ikke. Her i huset, der hjælper vi hinanden, og man sætter selv sin kop på plads, når man har brugt den, og man rydder selv op efter sig på badeværelset. Man smider ikke bare håndklædet på gulvet. Altså lidt ligesom når man er far eller mor derhjemme og skal opdrage lidt på en teenager. Ja, det er sådan et eller andet, altså vi er mennesker blandt mennesker, og det er vores fokus det her i huset. Det er, at når man kommer her, så er man mennesker, og som du lige havde et eksempel på, så møder man folk i øjenhøjde også, når de ligger ned. Det er vores tidligere Corsair-chef, der sagde det, og det er egentlig meget rammende for, hvad det er, vi gør her. Vi prøver på at se mennesket i enhver person, der kommer ind ad døren, og egentlig ikke fokusere på, hvad problemer man måtte have, eller hvordan ens tilværelse eller tilstand ellers er. Men som udgangspunkt, så siger man, jamen nu er det dig og mig, du er et menneske, jeg er et menneske. Og hvis man kan være sammen med mennesker under de vilkår her i huset, så kan man også være her. Men hvis man mener, man skal have præferencer frem for nogle andre, så bliver det svært at være her. Eller man mener, at de andre er mindre værd, ikke? Altså, mindre værd, eller de er dårlige, så siger vi også, så skal man finde sig et andet sted. Det er lige præcis. Hvis man ikke er tilfreds med andre brugere. Så. Ja. Men som udgangspunkt, så er folk utrolig nemme at have med at gøre her i huset, vil jeg sige. Fordi deres behov er så store, og deres muligheder er så få, og deres desperation er så udtalt, at når de kommer ind, fordi de står jo i en lang kø, nu kan I se, der står der om, at vi trækker lod, det har jo fyldt en del i aviserne her hen over efteråret, at der simpelthen er så mange, der gerne vil ind her, at vi ikke kan lukke dem ind, uden at vi er nødt til at lave en eller anden udvælgelse. Og den skal ikke være på baggrund af et gult sygesikringskort, den skal være på baggrund af netop det mennesker. Og vi vil ikke sige, du er bedre end dig, men at dem, der kommer ind, de kommer altså ind, og det har brugerne faktisk selv været med til at foranledige, at det blev sådan. Så vi deler numre ud, så trækker vi lodder ud af dem, ikke længere 35, men 33, vi kan have her. Undskyld, jeg har en frygtelig trillehus. Og der tager vi dem ind helt tilfældigt, og det har de det egentlig fint med. De accepterer det, og det der ikke kommer ind i går. Ja. Vi har selvfølgelig stadigvæk det der, hvis man er syg, meget syg, så kommer man udenom. Det er korrekt, ja. Så kommer man udenom. Ja. Det vil sige, man kommer ind som den første. Ja. Altså nogle gange kan vi jo se, at folk er syge, ikke? Og nogle gange siger de det også, så kan vi også nogle gange vurdere, om det er korrekt, eller at de bare har lidt ondt i halsen. Ja, der er ikke alle det, og hvis man kommer med 2 panodiler i hånden, så er det heller ikke ensbetydende med, at man er syg, så er det, ja. Men det er jo igen, går den, så går den, og det skal de selvfølgelig prøve, om vi hopper på, ikke? Men vi har jo, Marquesa har arbejdet med en sag, hvor der var en, der havde været ude for et meget voldsomt overfald, havde fået kraniebrud, havde ligget på det yderste på Rigshospitalet, havde fået opereret sin hjerneskalle væk, så presset var taget af, og det var en meget, meget... Og det var lagt i fryseren? Den lå i fryseren, fordi han skulle have den med sig, når han skulle ud af landet og hjem, fordi det er jo kun akutbehandling, man som migrant kan få her i landet. Så han skulle flyve hjem med sin hjerneskalle i en kuffert på det nærmeste. Men pludselig så endte man så med at alligevel sætte den på. Og så når han troede ind, og 2 dage efter stod han på gaden, ikke? Ja. Og Marquesa var heldigvis i huset, så hun fandt ud af, at det var nok ikke lige så hensigtsmæssigt, at han stod i en kø og på den nærmeste skulle slås for at komme ind. Han sad der. Han kunne ikke stå længere. Nej. Men sådan nogle situationer, der er det jo klart, at det er jo bare ikke i orden. Så der er det jo rigtig fint at have en medarbejder, som så også kan gå ind og føre hans sag over for det offentlige system, sammen med forskellige jurister og hvad der nu ellers har været. Ikke? Fordi sådan en episode, det er jo bare ikke i orden. Altså. Og vi har haft en, som stod ude i parken og spyttede blod, fordi han havde tuberkulose, og hvor medarbejderen tog ham ind og isolerede ham i et rum og fik ham ekspederet videre først til Bispebjerg, som så ringede til mig, selvom det var om natten, og sagde, at vi har modtaget ham hernede fra jer. Er det korrekt? Jamen det er det jo nok. Jeg var der ikke. Jeg lå hjemme i min seng, men så de siger, det er rigtigt reageret, og jeg sender ham straks videre til lungeafdelingen på Gentofte, og det røg han så også op. Og 14 dage senere var han også på gaden igen, for han var også migrant, og derfor kunne de ikke gøre andet for ham. Og så må man så sige, okay, sådan en, han skal jo heller ikke stå på gaden, så ham må vi også tage udenom køen ind og behandle som det menneske, han er. Men det er trist, vi lever i et samfund, som et eller andet sted er så fattigt på løsninger, at de bare lader folk gå direkte, også fra psykiatriske skadestuer og psykiatriske afdelinger direkte ud på gaden. Dem fanger du også nogle stykker af, hvor de ikke får så meget mere hjælp, fordi de ikke har et dansk sygesikringskort.
så er det ligesom nok. Så ja, akutbehandlingen er overstået. Selvfølgelig er det pragtfuldt, at der er en mulighed for at få folk ind. Og vi har tidligere, netop det er en af de ting, som sikkert også bliver sagt i den rapport fra 2011, at vi har tit sagt, at det der er vejen ud herfra, fordi nogle gange så forsvinder folk jo, og så tænker vi, hvor bliver de af, hvad sker der, hvor er de kommet videre, og der har vi altid sagt, jamen for os, det er den laveste dørtærskel, der findes i byen. Fordi det er de mennesker, som overhovedet ikke har nogen kontakt til det offentlige system, mange gange, der falder ind over dørtærsklen hos os, når de så ellers selv mærke kommer ind. Ikke? Men fra os af, så har det været en opstigning at kunne komme på hospitalet. Fordi en dansk narkoman, der kommer på hospitalet, han har da en lille chance for eksempel at komme i... Ej, det var dog utroligt undskyld. Ja, på at man videre i systemet bagefter. Ja. Hvis man selv vil, så kan man godt komme i behandling, eller man har støttekontakt med sådan her hjemløse enhed, og så er der meget omkring det. Ja. Og det er noget andet, hvis man ikke har de her muligheder, så ja. Så det er ikke nemt. Nævnte I det der med, at I får satspuljemidler? Sådan, altså, og så nævnte I med, at der kommer et udviklingskrav med de midler der. Er der ellers andet, der bliver stillet krav til jer om? I er jo også samtidig en folkekirkelig organisation, eller sådan. Hvad er kravene med de penge, I får? Tænker du i forhold til min stilling, eller i forhold til netcaféens stilling? Fordi jeg har sådan en meget speciel stilling. Ja, jeg tænker mere sådan, hvad er det så af kravet, at I kan udføre for jeres brugere? Eller sådan, hvad er det, man forventer af jer, når man giver jer? Stilling først, og så... Ja, præcis, fordi jeg kan fortælle om min stilling. Ja. Som sagt, jeg er uddannet pædagog fra Danmark, men jeg er ikke ansat her som pædagog. Jeg er ansat her som rådgiver. Jeg kalder mig som projektmedarbejder, fordi jeg har sådan en kontrakt på 4 år. Og det er jo igen noget satspuljemøder til den her 4-årige projekt. Og som sagt, min hovedopgave, det er rådgivning og vejledning. Det vil sige, at da brugerne kommer til mig med alle mulige spørgsmål, så er det bare mig, der skal hjælpe dem. Enten ved at besvare på de her spørgsmål, eller for eksempel kontakte nogle myndigheder, eller prøve at finde ud af, hvad de spørger om. Så. Og du har lige spurgt mig om nogle krav. Altså krav i forhold til mig er, at vi skal hver år, vi skal sende en slags... Vi skal udvide sådan en rapport i forhold til, var det socialministerium? Nej, det kalder man noget andet. Man kalder det ikke socialministerium, man kalder det sådan noget ministerium for velfærd og unge. Nå, ja, det er socialministerium. Ja, tidligere socialministerium, men de har det får et nyt navn. Det får et nyt navn, hver gang vi får en ny socialminister, og dem har vi jo haft en stykke af. Så vi har udfyldt, det var sådan 4, var det ikke? Jo, på baggrund af dit projekt. Ja, vi har ikke set det afsted nu, men hvor vi skulle ligesom svare på nogle spørgsmål, og så hovedkontoret skal tilsende os sådan noget, hvad vi bruger penge på i mit projekt. Det vil sige, det skal vi så sende afsted hver eneste år. Og når det her projekt afslutter, så skal der skrives en kæmpe stor rapport. Men det bliver noget ekstern, jeg tror et eksternt firma, som kommer til at skrive. Det skal også formidles ud, fordi hvis man skal kunne lave en forankring netop, og det er jo sådan noget, det vi har lært, og det er vi også i gang med i forhold til natcaféen. Så ellers skal jeg sige, at jeg skriver ned al min rådgivning. Det vil sige, det jeg rådgiver om alle henvendelser. Typer, det kan jeg sådan anonymt vise bagefter til jer. Så hver eneste gang, jeg giver noget rådgivning, det bliver bare skrevet anonymt ned, det vil sige, anonymt. Og det er jo igen, fordi vi respekterer den enkeltes ret til, og det er jo også det, der gør, at der er overhovedet nogen, der tør komme til Marketa, fordi vi jo ikke, for det første kan de ikke komme ind i hjemløseenheden, men for det andet så, eller det kan de jo godt, men de får ikke så meget hjælp, fordi det er det danske system. Og for det andet, så er det jo også mange, som er så, illegal er jo et forfærdeligt ord at bruge, ikke? Men der er jo nogen, som ikke er klar over deres egen status i det her land, når de er kommet hertil. Og så er det jo, at man nogle gange har behov for at kunne stille nogle spørgsmål, uden at blive fuldstændig nakken sendt ud af landet med det samme. Ikke? Så det er jo så blandt andet også den type. Og så er det alle mulige, og nærmest også umulige opgaver, du løser i forhold til... Ja, det er ikke alt, jeg kan løse, skal jeg lige sige. Nej, det er det så heller ikke, men du bliver udfordret på mange områder. Hvis jeg skal komme med helt noget konkret, hvad jeg lavede, for eksempel i dag, inden I kom,
Er det et godt eksempel? Ja, Ja. så havde jeg en aftale klokken 9 med en mand, og nu kommer der nogle af de heldige, dem der var så heldige, at de fik job, for eksempel. Vi havde en bruger, som fik et job. Nu arbejder han i sådan et metroselskab. Så nu tjener han penge, og så bor han her. Han har et værelse her, der er sådan et hotel her på Nørrebrogade. Så kommer de stadigvæk her. Og så ringer han mig op, og så siger jeg, at jeg fik tilsendt noget fra mit vikarbyrå, og vil du ikke lige hjælpe ham med at oversætte det, for eksempel. Og det er jo tit folk, som ikke taler dansk. Kan I se? Ja. Så han var her klokken 9 i dag, og så sad vi bare sammen, og det var sådan noget tilfredshedsundersøgelse. Han skulle svare, hvor tilfreds han var med sit arbejde. Så vi sad her en time, jeg skulle oversætte det, og så hvor tilfreds du er utilfreds. Så det var det. Ja. Så noget, der tager 5 minutter for andre, ikke? Ja, fordi der er sådan noget, alle mulige spørgsmål, ja. Så det tager dokumentation. Og igen, så skulle jeg skrive ned det her. Hvem der henvender sig, hvorfor, hvilken rådgivning de får fra mig. Ja, det var den første. Efter han var gået, så har jeg bare ringet op til en bruger, fordi jeg blev akut ringet op i går aftes af en bruger, som mente, han havde lungebetændelse. Men han taler heller ikke dansk. Så han var på vej til hospital, til skadestuen på Frederiksberg Hospital. Så jeg var igen på telefonen, nu må du ikke høre. Nej, jeg kan godt høre, at det er uden for arbejdstid. Ja, uden for min arbejdstid. Og så blev jeg ringet op klokken 10:30, fordi det var hans tur til at komme på skadestuen. Så har jeg tolket mellem lægen og med den bruger der. Så. Og så har jeg så ringet til ham i dag, fordi jeg ved, han er hjemløs. Han så var et sted. Han har ikke lejlighed, han har ikke et værelse, men han så var under et tag, skal jeg lige sige. Ja. Jeg vil ikke fortælle hvor, men ja. Det er anonymt selvfølgelig. Men det er jo ikke en lejlighed, at han har. Så har jeg ringet til ham for at høre, hvordan han havde det. Om han fik det bedre, om han havde brug for hjælp. Om jeg skulle gå med ham, for eksempel til Røde Kors, der er sådan noget sundhedsklinik. Og så fik han det meget bedre, så han behøvede ikke hjælp fra mig. Så det var igen. Så skulle jeg igen skrive ned, at jeg har snakket med den mand om, og han lever så. Så han havde ikke lungebetændelse, det var noget andet. Så blev jeg så ringet op af en tredje bruger, og jeg har så lavet en aftale med ham i aften, fordi jeg skal komme igen i aften. Så han kommer her klokken 8, fordi jeg skal hjælpe ham igen med noget dansk, fordi bruger taler heller ikke dansk, så vi skal sende nogle e-mails med Siri og sådan. Så. Ja, det var det ting, jeg lavede i dag, for eksempel. Og alt bliver bare skrevet med. Du har også lige siddet med en psykisk syg dame, som jeg tror, hun skal ud og flyve, ikke? Altså, så jeg har siddet og kigget flypriser, så hun kan finde ud af, at hun måske alligevel ikke har råd til at komme ud og flyve. Men ja. Ja, en meget psykisk syg kvinde, som vil bare... Hun vil til Paris. Ja, hun vil til Frankrig og til USA, og så har vi bare undersøgt priser på flybilletter. Og det er jo det, jeg kunne gøre. Og så var hun tilfreds. Og så gik hun bare så. Vi ved alle sammen, hun kommer aldrig. Så, ja. Men det er det, jeg går og laver. Så. Ja. Tålmodighed er en meget stor kvalitet, når man gør den slags arbejde. Ja. Og det er det jo i det hele taget, fordi sådan er det jo også om natten. Vi har lige haft en blarmester på besøg. Det er fordi, at nede ved Stengade 30 er der en port, der ikke kan låses, eller det er den så blevet nu her, for nu er der nogen, der gudskelov har taget initiativ til at få den svejset til, så det er vi jo glade for. Men det betyder jo så også, at forleden nat, da 2 af mine medarbejdere var på arbejde, der var der en bruger, der pludselig var kommet ind gennem gården og stod om ved bagdøren. Det skal vi absolut ikke gøre. Og han blev så meget utilfreds med at blive bedt om at gå igen. Så han tog en skovl, der står ude i gården, og knaldede den ind mod vores vindue. Vi er så heldige, eller vi er så forudseende, at den slags problemer har vi mødt før, så vi har panserglas i alle vores vinduer, og derfor blev det bare sådan ligesom et stenslag på. I stedet for, at der var en medarbejder, der fik en skovl ind igennem vinduet i hovedet. Ikke? Så det er sådan noget, vi også skal være forberedt på. Så alle de der forskellige ting. Vi arbejder meget omkring sikkerhed, og det er jo også en af grundene til, at det er lønnede medarbejdere der på. Jeg tror, jeg var nået dertil, inden jeg fik et af de forrige opkald, at sige, at vi er 8 fuldtidslønnede på, ikke? Og så har vi så hver vores ansvarsområde. Og så har vi så 10 frivillige og 5 vikarer, og vikarerne dækker jo ind ved sygdom og akut tilkald, mens at de frivillige de er på hver aften i den travleste tid, som er fra klokken, jeg ved ikke, om du har stået at sige noget om, men fra klokken 9:15, når medarbejderne skal starte op, og så indtil at der er ro på ved 11:15, er der en frivillig på der i nogle timer,
så hjælper til med alle de praktiske ting, og til at tage imod brugerne og snakke med dem og sørge for, at de bliver gelejtet ind i huset. Og vi laver så inde i huset laver vi så en ny opskrivning, men på baggrund af et kaldenavn, man kan kalde sig det. Vi har både haft Antonio Banderas og Obama og Clinton og hvad de ellers sidder og boende her. Jeg er Kofi Annan, ikke? Altså, og det er nogle meget celebre personer, der bor her, men de er meget ydmyge. Altså, ja, det er rigtigt. Altså, de har været her stort set alle sammen. Ikke? Jeg synes ikke helt, de ser ud som i filmene, men det kan jo så være en anden historie. Ikke? Men de kan kalde sig, hvad de vil. Ikke? Johnny Walker har boet her, jeg troede også, han var på flaske. Ikke? Men de skriver sig op, og så laver vi en ny lodtrækning om de 10 senge, vi har, hvor de så kan få lov til at ligge for den enkelte nat. Og der er mange, der tror, det er også socialrådgiver, der ringer til at spørge, om de kan få et værelse til en bror, og så siger jeg så, hvor skal de andre så sove? For vi har altså et rum, som er vores værelse til at sove i. Og der er 10 køjesenge, ligesom på Norgesbåden, hvor man kan klappe dem ned, og så får man et tæppe, og det er det, man får at hvile sig i, når man er heldig at komme igennem lodtrækningen. Så har vi et mindre rum, nu kommer I nok igennem det lille rum herop, hvor der så også ligger nogen på nogle slagbænke, og det er så vores seng nummer 11, 12 og 13, og det er sådan mere eller mindre uofficielt, fordi det er jo ikke reelle senge, det er nogle slagbænke, som også kan bruges her i dagtimerne, til man kan ligge og hvile sig på. Og dem, som ikke får en af de alt i alt 13 liggepladser der, de får så et liggeunderlag, eller får mulighed for at få et liggeunderlag og et tæppe, og så må de så lægge sig under cafébordene inde i caféen. Og de ligger jo ret intimistisk og ret tæt, men det er selvfølgelig bedre end at ligge på en parkbænk, så det er der mange, der er interesseret i. Så vi har fuldt hus. Det nyeste tiltag, vi har gjort, det er så for at sikre, at dem, som vi jo er lavet til, og det er vores nattevandrere, at de kan være her, der har vi fået sat sådan et tæppe op, eller et forhæng, ja, altså ligesom sådan et teatertæppe, altså et forhæng, som går tværs over caféen, sådan så det afskærmer for dem, der ligger og hviler sig hen i den ene ende, sådan så dem, der ønsker at sidde for eksempel og bruge en PC om natten, eller sidde og spille spil, eller snakke, eller hvad de nu vil, de kan sidde og være vågne hen ved de borde. At de så ved de borde også indimellem falder i søvn, det er jo så en anden ting, men det er deres intention, at de ikke lige skal sove, ikke? Og de er her måske et par timer, og så går de igen. Det er typisk sådan nogen, som også bruger natten til at samle flasker, og det er der rigtig mange af dem, der gør. Så de kommer typisk, når klokken er blevet 1, og så går de måske igen, eller det kommer også senere end klokken 1, men det er ligesom vores... Og jeg har nogle timer. Og der er også nogen, som har en bolig, som ikke kan sidde i en bolig, og det er jo igen, hvis man har haft et liv i institutionsverdenen, og et eller andet sted ikke rigtig har så mange venner, så er vi altså det eneste sted, der har åbent der, hvor man kan gå hen og drikke en kop kaffe og sidde og snakke med nogle mennesker. Der har vi nogen fra nærområdet, der kommer, og vi har også nogen, der ringer til os, som slet ikke møder op, men ringer og ved, at her er der altså også en telefon, der bliver taget klokken 3 om natten, så kan man få en snak, så kan man snakke med os. Ikke? Ja. Så det er mangeartede opgaver, vi er nødt til at skal løse her i huset, ikke? Men jo spændende. Altså, og der er en masse hyggelige oplevelser, og der er en masse pudsige oplevelser, og der er en masse sjove oplevelser, fordi et eller andet sted, så kan man så sige, selvom det er mennesker, der ligger der, som vi siger, nederst i det her hierarki, så har de jo en evne til både at være meget tolerante i forhold, det tror jeg også, jeg fik sagt lidt om, at det er, altså vi har jo mange forskellige, hvad skal man sige, nationaliteter, kan man kalde det, ikke, som er her, og vi har også mange forskellige typer problemstillinger, som folk kæmper med, men de har det fælles, at de har et behov for at være her og være sammen med os og være inden døre. Og det betyder, at de er utroligt tolerante over for hinanden. Langt hen ad vejen synes jeg, det er imponerende, at vi ikke har flere konflikter, fordi de skal altså kunne manøvrere meget tæt på mange andre mennesker og kunne acceptere, at der bliver løst konflikter. Jeg har tit brugt det billede, at sige, hvis det var hjemme ved min fodende af min seng, der skulle være så mange mennesker, der valsede forbi, og så mange, der talte højt og tog diskussioner og konflikter, så ville min nattesøvn nok ikke blive så god og så sammenhængende. Men det kan de altså acceptere, og der er toiletkø, og der er alt muligt i gang i løbet af de der nattetimer, og skramlen i køkkenet, fordi vi går og laver mad. Ikke? Men det er... Ja, vaskemaskiner og op og ned til kælderen og ud og ind af døren. Og så videre. Der er uro i huset, men der er også nogen, der finder en vis tryghed ved, at der er nogle mennesker omkring dem. Lidt ligesom småbørn sover bedst, når far og mor er i nærheden, at man sådan kan fornemme den der uro. Og det er nok lidt det er i hvert fald det, vi oplever med de syge, der kommer her. Det er noget af det, de sætter pris på. Og så kan man godt sidde en halv nat og have sådan en eller anden gang sort snak. Altså vi har haft nogen, hvor man virkelig sidder og diskuterer, han har sagt om stjernerne, de er stribede eller de er runde, ikke? Men altså nogle fuldstændig, fordi det er de mennesker, der er om natten, og det er dem, vi skal være sammen med. Så det er ikke nogen, man flytter
meget langt. Vi har mange forskellige grupper. Ja. Jeg har måske lige fortalt om de velfungerende, som er kommet videre. Så de bruger også på en anden måde. De bruger også på en anden måde. Det er oversættelse, papirarbejde. Jeg blev også, det har jeg så godt at sige, det ringet op af en velfungerende, skal jeg lige sige, bruger, som er kommet videre, som har job. Og nu er der meget kritik af det i fjernsyn, fordi han er EU-borger. Han har nogle børn i sit hjemland, så jeg skal undersøge, om man kan få en børnechef, hvordan han ansøger om børnechef. Jamen det er jo klart, at han bliver pludselig opmærksom på noget, han ikke har vidst. Så det er min opgave også. Så jeg skal ringe til udbetaling i Danmark. Det er et spørgsmål, om vi tør skrive det i evalueringen. Ja, præcis. Ikke? Så det bliver min næste opgave, enten i dag eller i morgen. Du fik den. Min første den måtte komme. Og hjælpe en bruger med at ansøge om børnechef, for eksempel. Er kommunikation med myndighederne det typiske udfordringer, I møder i hverdagen? I forhold til jeres det er jo rigtig meget det, Marchesa sidder med. Ikke? Ja. Altså, fordi jeg vil sige, igen i nattetimerne er det jo ikke så meget det. Men for min del, så er det jo at forsvare stedets eksistens, og så have en tålelig kommunikation med de politikere, der er omkring os. Ikke? Altså vi prøver jo på, altså nu her for 3 uger siden fik vi jo, det er lidt længere siden, det var faktisk i vinters, da der var sne, at vi fik et opkald fra Folketinget, hvor man havde et ønske om, at Margrethe Auken skulle komme ud og besøge os. Så skete der lige nogle små ting i regeringen, og nogen, der hed SF, trådte ud og sådan noget. Det ved jeg ikke, om jeg har hørt lidt om, men det fik jo lige lidt indflydelse på, at hun ikke lige kom den uge, men så gik der så et stykke tid, så ringede hun igen, og var så ude og besøge os for 3 uger siden en aften til en åbning. Ikke? Brugerne troede bare, hun var ny frivillig, men det var meget hyggeligt. Hun gik meget aktivt med ind i hele processen om det. Og det kan man sige, det er jo sådan noget, det er på det plan, at jeg ligesom arbejder med det. Jeg sidder ikke og ringer til socialrådgiver eller sådan noget om dagen. Det kunne jeg godt gøre. Jeg bliver jo kontaktet også af forskellige, som enten vil donere strømper, eller vil netop have et rum til en bruger, de tror, de kan få ind. Men vi er jo ikke et herberg. Og det er jo det, vi har ikke ret meget at kunne gøre med. Vi er ikke under alle de forskellige paragrafer. Så på den måde kan vi sige, at vi er et fristed. Og at vi så på den måde ligger som den der underlige, ø, hvor at det er legalt at gå ind og gå ud, uden der sker andet, så er vi alligevel også det sidste halmstrå, som nogen klamrer sig til, eller den første lille trædesten på vej op til, at man kan komme i kontakt med myndighederne. Og der er det jo så, at jeg er heldigvis befriet for at skulle sidde og bruge min tid på det, også ved, at jeg har en Marchesa, som så kan gøre noget af det. Men vi er jo dialog selvfølgelig, hvis der er nogle ting. Og så er der jo så også i varmestuen, i deres åbningstider her, der er der så også hende, der er leder der. Hun er også socialrådgiver, så hun tager også nogle af de snakke. Men vi er jo alle sammen der, hvor vi kan sige, at den første lille del, vi kan jo godt fortælle, at der er det her og det her, du kan gøre, eller der kan du ringe til, og der kan du gå hen. Sådan at folk får den umiddelbare hjælp sådan her og nu. Men sådan det mere seriøse, kan jeg godt høre, hvis man sådan skal følge folk til et eller andet og holde dem i hånden i en proces længerevarende, så er det jo ikke. Igen også fordi mine medarbejdere, som I vil kunne se op på de der krydser, de er her jo, fordi det er natarbejde, så tæller vores timer på en anden måde. Det vil sige, så har man 3 vagter eller 4 vagter i en række, og så har man faktisk en hel uge fri, fordi at det for det første er længere vagter, end hvis det var dagsarbejde, men også fordi en nattime tæller mere end en dagtime, så man har ikke helt så mange timer. Og det betyder, at det er meget sporadisk, kan man sige, man er inde, eller det er jo et fast mønster, men det er hele tiden nye folk, der kommer på. Det vil sige, at du har ikke, ligesom hvis du var 37 timer 5 dage om ugen, altså i alt, ikke? så har du en mere kontinuerlig kontakt, fordi så ved man, at det er den. Så den mest gennemgående figur i min stab, det er jo Marchesa, fordi jeg kan have en medarbejder, som har gået ud af vagt søndag morgen, og så kommer vedkommende ind før fredag aften. Og der kan man jo ikke lave ret meget kontakt i den periode, så det er lidt svært. Så derfor er det rart at have det der overlap. Det har vi så også sikret, at medarbejderne får at få, også fordi der sker meget stor udskiftning i, hvem der er her. Men at man så har den der struktur, at så den sidste vagt, man er i en vagtperiode, der kommer der en ny marker ind, sådan så man kan overlevere til vedkommende, og det betyder, at den næste så kan finde ud af, hvem er det, der er her i området. Nu er der nogen, der er rejst, er der nogle nye, der er kommet, eller er der, altså så man hele tiden møder nogen, når man kommer ind. Det betyder utrolig meget for vores brugere, at de personer, de kommer ind og møder i huset, nogen de har mødt før. Og det er jo igen det der med den basale tillid til netop tillade sig at spørge, og så få hjælpen til at komme videre. Ikke? Det er det lille fundament, vi kan starte op om natten, og så er det, som man kan sige, jamen, den videre kontakt, den går så selvfølgelig via enten mig eller Marchesa, men jeg vil sige, jeg har ikke noget problem med at vide, at det er Marchesa, der gør det. Og al den der
lovgivning og alle de der ting, det har jeg det også fint med, det er dit speciale. Og det er dygtige medarbejdere, jeg har på alle posterne, heldigvis. Så det er jo fedt. Alt det, man ikke behøver at gøre selv, det er dejligt. Hvad med jeres gruppe af brugere? Har I fokus på at skabe fællesskab blandt dem, eller har de sådan, det styrer de selv, når de er her, det skal være et fristed? Eller det er et fristed. Altså, det er jo ikke muligt at have et eller andet. Du kan ikke sætte, altså, I er jo pædagogstuderende, ikke? Altså, selvfølgelig vil man tænke, det er dejligt at lave et fælles fokus. Og det fælles fokus, der er her, det er køen, inden man spiser mad. det er meget, undskyld, det er karikatur, det er nærmest at gøre grin, ikke? Men prøv at tænke på, at der står 90 mennesker i kø udenfor. Vi trækker 33 tilfældige numre ud af dem. De 90, der er mødt op i kø i aften, er ikke nødvendigvis de samme, som der står i morgen. Så at have ret meget kontinuerligt fællesskab der, det er tilfældigt, hvem der står i køen. Det er tilfældigt, hvem af dem, der står i køen, der kommer ind. Det er tilfældigt, hvem af dem, der kommer ind, der kommer til at sidde ved samme bord. Så at etablere et fællesskab der, som rækker ud over de par timer, man er vågen, inden man forhåbentlig får lov til at lægge sig og sove nogle timer, det er meget basalt. Ja. Så det er mere et spørgsmål om at skabe en god stemning for dem, som er her, og så sørge for, at de får en god oplevelse for den nat. Men det at sætte aktiviteter sådan mere fremadrettet, det er ikke muligt. Ikke om næsten under nathold, eller ligesom for... I varmestuen, det er en historie. Ja. Det er noget andet om dagen, fordi vi har også varmestuen, og de tager for eksempel på koloni, og de tager på kolonier og sådan noget, men det er ikke... Så de har noget, der er noget andet. Men det er ikke den målgruppe, som sover her om natten, der gør det. Der er faktisk ikke nogen af dem, som kommer i huset om natten, som er med, hverken på dagsture eller på koloni. Og det er igen fordi, dem der kommer om natten, har nogle andre behov. Altså de er der, hvor det de ernærer sig ved, er jo typisk at samle flasker. Og vi har set, de har stået med bussen, og de har sagt, I må gerne tage med på koloni, for vi tænker, at de har ingen oplevelse. De gør ikke andet end samle flasker. Nej. Undskyld. Men det kan de så heller ikke undvære i 5 dage, for så har de ingen indtægt. Så det er vigtigere for dem at få dækket de der totalt basale menneskelige behov, end at få en kulturel oplevelse. Der er nogle få af vores EU-borgere, som har kommet her i lang tid, som er begyndt at kunne forstå, at hvis man laver en tur ud til Den Blå Planet, så er det sjovt at være med. Men det er ikke dem, der sover om natten som udgangspunkt. Altså. Nej, men det er en dansk gruppe. Man laver også noget om dagen i forhold til udflugter. Fordi hvis man kommer her om natten, og vi snakker i forhold til natarbejde, hvor meget fællesskab kan man have om natten? Vi går for eksempel der, at vi som personale, vi sidder med dem, hvis de har ønsker og behov for det, i netcaféen. Og så snakker vi med folk, ved computer, man kan spille et spil, eller sådan. Vi har jo en intention om, at det her sted skal være åbent 300, nu er vi som udgang, vi lukker også i 3 uger i sommerferien, men det er også noget med at få folk til at holde ferie og få begrænset den belastning økonomisk det er. Men ellers har vi en intention om, at huset her skal være holdt åbent 364 dage om året. Det er det så ikke helt, men tæt på. Og derfor er det også, man kan sige, hvad skulle formålet være med at tage en lille gruppe på en tur eller en koloni væk herfra? Fordi det er et bedre formål at have åbent her i huset. Fordi det trækker trods alt de der 33 til 50 personer ind i løbet af en nat. Så vores mål er ikke at tage folk væk herfra. Vores mål er netop at være her og holde dørene åbne, så de kan komme ind. Fordi det er det, der er det behov, vi skal kunne dække. Så vores overordnede mål er ikke at give folk den der oplevelse ud af huset. Det er mest af alt, at vi er her. For vi har haft diskuteret, og vi har også før haft sagt, at så må der jo 2 medarbejdere tage med på en tur, hvis man skulle gøre det sammen med varmestuen og sådan noget. Ikke? Men igen, så kan man sige, så får varmestuen 2 medarbejdere af mine med gratis. Fordi det er en anden målgruppe, der kommer med på turen. Det er ikke mine brugere med medarbejdere. Kunne sagtens synes, det var hyggeligt. Men som udgangspunkt er det vigtigere, at vi er her hver nat, så de ved, de kan gå her hver nat. Og vi har lige haft den her overgang omkring den 1. april, som jo handler om, at alle de her nødherberger, som vi muligvis også har fulgt med omkring i medierne, hvor der jo er flere steder, hvor man i kirker og så videre har haft åbnet for at tage folk ind og kunne overnatte i perioden mellem den 1. december og så 31. marts. Og vi var sidste år i en situation, hvor der pludselig stod 150 mennesker herude foran, og alle sammen ville ind. Og det var en barsk måned at få folk lært, at det er stadigvæk ikke plads til. Der bliver ikke pludselig plads til 150 i det her lille hus, bare fordi der ikke er nogen andre steder at gå hen. Men det har jo så
gjort, at vi i år tænkte, okay, når vi nærmer os den 1. april, så bliver vi nødt til at være klar på, at det system, vi nu har indført med at trække lod, det kan klare, at der står 150. Og vi har brugt et helt almindeligt bankospil, hvor der er 90 tal. Og det kan man jo godt grine lidt af, at okay, hvad gør man så, når der står 150? Fordi vi skal jo have et tal at kunne trække ud til alle numrene. Så vi har været ude og lede på nettet, som man jo gør i dag, og så har man faktisk fundet ud af, at man kan altså godt købe, lottobrikker op til 200, så det har vi gjort. Og så har vi heldigvis ikke, altså den aften med Grete Auken var her, var vi oppe på 89. Og vi har ikke været nævneværdigt over 90, men vi har ligget deroppe omkring. Og det er jo et eller andet sted godt. Det man så kan undre sig over, det er, hvor i alverden de er gået hen. Ja. Fordi de nødherberger, der har været, har jo lukket ned, og de har jo også haft fuldt hus. Så de må jo netop, som Marquesa nævner, finde nogle andre løsninger, fordi de næsten på forhånd opgiver at komme hertil. Ikke? Og det kan man jo ærge sig lidt over, fordi det, at man vælger at løse problemet selv, gør, at de går udenom det og får den kontakt og den mulighed for hjælp, som vi rent faktisk vil kunne tilbyde dem. Men det er jo et vilkår, når der ikke er plads. Og de andre tilbud ikke må være der længere end til den 31. Så det er en udfordring, vi har. I må meget undskylde, men jeg bliver ved med at sidde og hoste, men jeg har simpelthen sådan en plet ned i halsen, og bliver ved at irritere mig. Ja. Ja, hvad har du nogen fornemmelse af, om jeres brugere føler sig stigmatiseret eller kategoriseret fra samfundets side? Altså, det ved jeg jo ikke. Det gør de jo nok et eller andet sted. Altså, det er jo den nemme svar, ikke? Altså, jeg vil sige, jeg tror ikke, det er det, der er deres fokus, at det er sådan, det er. Det tror jeg egentlig ikke. Altså, de ved jo godt. Altså, jeg mener, her i huset er det ikke det, der er i fokus. Og jeg synes egentlig igen også, at det er enormt fint, at folk, både med altså misbrugende og danskere, og man kan sige, det er ensomme danskere, det er psykisk syge danskere, og det er meget svært alkoholiseret eller svært misbrug. Altså, jeg vil tage noget vand. Ja. Sådan, hvad det præcis de gør som pædagoger, eller sådan, hvad de gør, når de møder ind, eller sådan, de kommer og sætter i sådan noget, tager en stille og rolig snak, hvor det er tilfældigt, at man sætter sig ned, tager man så lige de syge først, eller sådan, hvad gør man egentlig? Det synes jeg, det kan man svare på. Det er sådan lidt, at de snakker, og nogen falder i søvn, men hvad laver du som pædagog i hele natten? Og er det der er med til at opbygge det der tillidsbånd? Og sådan, og er det jo med, at det lyder til, at der kommer ret mange forskellige hver gang, men hvad så? Så starter man forbundet med det der tillidsbånd hver gang, og vil du prøve at spørge om det? Det er dig, der har det inde i hovedet. Hvad er det, du gerne vil vide? det er for meget, hvis jeg spørger. Det er der fest og sådan. De sidder jo også her. Det er sådan ting. Ja. Det må være på en gang. Det er svært at få ind. Så 3 spørgsmål eller sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af det. Kom ind. Så håber jeg, kan undgå at hoste. Skrider på stemmen. Snakker for meget her. Ja, nu bliver jeg lige trukket væk i en anden tanke, så tror jeg egentlig, jeg godt kunne huske, hvad jeg var i gang med. Remind me, please. Ja, vi snakker om Stigmatisering, ja. Men altså, ja, nu har jeg har haft et andet interview, inden I kom, det er derfor min stemme slidt. Nej, det er nok ikke kun derfor, men der fik jeg et næsten lignende spørgsmål, og jeg vil sige, jamen altså, vi er vel alle sammen sat i bås af hinanden, fordi vi vil gerne putte hinanden i kasser, ikke? Og så kan man så sige, jeg kunne jo godt blive stigmatiseret af, at folk ville sige, for eksempel, at sådan en opslagstavle, som jeg lige bliver spurgt om, det kan piger ikke finde ud af, ikke? Er jeg så stigmatiseret? Jamen, det er jo kun, hvis jeg vælger at gå ind i det, ikke? Altså, så hvis jeg siger, nej, det kan pigen finde ud af at løse det problem, jamen, så er jeg jo ikke stigmatiseret. Så bevæger jeg mig frit. Så igen, så kan man så sige, det er jo en individuel oplevelse, som du ikke kan putte over hinanden, om de har eller ej. Så jeg kan jo kun udefra læse, om folk oplever sig begrænset, det synes jeg egentlig ikke. Nej. Men samfundet opstiller jo alligevel kategorier for normal adfærd og for afviger adfærd. Og det er jo også... ikke afviger, der kommer her. Altså, der er jo en eller anden grund til, at de ender her, eller sådan. Grunden til, at de ender her, er, at de ikke må komme ind andre steder. Ja. Det har jo ikke noget med deres adfærd at gøre. Deres adfærd bliver jo så styret af, at der er ikke nogen andre steder, der må lukke dem ind, fordi de har ikke de gule sygesikringskort, eller de vælger at komme anonymt.
Og det er jo så det, de altid har kunnet gøre her i de 20 år, vi har været her, at det har været et fuldstændig åbent sted, du kan komme ind, og du kan gå igen. Altså når I går på café, så skal I jo heller ikke vise sygesikringskort. Og det kan I sammenligne med her, at det er sådan set det, de gør. At de så får nogle andre behov dækket her. Det er sådan, det er. Men det er jo ikke et herberg. Vi skal ikke føre rapport over, hvem der har været her. At vi så får informere hinanden, skriver en dagbog hver nat, om hvem der har været her. Og der beskriver vi selvfølgelig også nogle gange folk, hvis de træder uden for de normer, vi stiller op for at være her. Men det er jo ikke sådan, at folk på den baggrund bliver stigmatiseret. En nat, hvor der er en, der er fuld, jamen, så har han en anden adfærd, end han har en anden nat. Men der er jo en grund til, at han er fuld, altså, og den går vi jo ikke ind i. Så man kan sige, at det er jo individuelt også for den enkelte nat, hvordan en situation udvikler sig. Så vi kan ikke som sådan sige, at det er sådan nogen, der kommer her, fordi de er jo lige så forskellige som alle mulige andre mennesker. Ja. Hvis jeg var lige blande mig, fordi nu har jeg ikke hørt det med stigmatisering. Jeg er også uddannet pædagog. Altså, hvad er ifølge jer, hvordan definerer I afviger? Hvornår er man afviger i det danske samfund? Jeg synes, der er forskel på at være afviger og være stigmatiseret. Altså, men hvornår afviger man i det danske samfund? Det kan man hurtigt komme til, for jeg synes, at samfundets rammer bliver mere og mere indsnævret. Altså for eksempel, hvor mange dropper i rygning i dag, fordi at samfundet har sat rammer for, at det er unormalt at ryge, og du er et usundt menneske, hvis du ryger. Så hvis du for eksempel bare ryger i dag, så kan man måske godt betragte det som en afviger, fordi du er ikke inden for den her sundhedsramme, som samfundet har opsat. Så det starter tidligt at være afviger, synes jeg. Det er ikke, at du skal have sociale problemer, eller være psykisk syg, eller have et misbrug. Altså, jeg synes hurtigt, så bliver du stemplet, men jeg synes med stempling, det kan... Ikke stemplet, fordi jeg synes ikke, at så folk har lov til at ryge. Ifølge mig er det ikke afviger, hvis de ryger. Ja, hvis de ryger i mit hjem, så ryger de ud. Ja. Så ryger de ud. Ja, så ryger de ud. Ja, men det er jo ikke en afviger. Er det, fordi man er hjemløs, så er man afviger? Er det, fordi man er udlænding, som vil ansøge om børnecheck? At man er afviger, eller... Ja. Jeg tænker, i forhold til samfundets normer, så tror jeg, man vil blive set på som afviger, hvis du misbruger, eller du går og samler flasker, fordi det er ligesom forventet, at man har et sted at bo, man har et arbejde, man bidrager til samfundet. Forventet af hvem? Jeg tænker, af staten. Altså, og hvem er staten? Hvem er staten? Det er lovgivningen. Og... Men det er jo lovligt at være uden arbejde. Det kan man godt. Ja, det kan man godt, men lige snart man beder om understøttelse, så hører der noget med, ikke? Jamen, hvis du har ret til understøttelse, så har du ret til det, og så skal du have det. Jo, men der bliver stadig stillet... Der bliver stadig stillet krav til dig, hvis du vil have understøttelse, om at så er forventningen, at man på et tidspunkt kan blive jobparat og få et fast arbejde. Man får ikke understøttelse, fordi at så kan man få det resten af sit liv. Der hører nogle forventninger med. Nej, A-kassen kan du få 2 år plus 6 måneder lige nu, sådan cirka. Ja. Og så kan du regne noget på kontanthjælp eller ingenting. Ja, lige præcis. Ja. Fordi der er nogle lovgivning, som siger, sådan skal det være. Ja, og i kontanthjælp er det så ikke også sådan, at så skal du op og skrive et eller andet minimum antal ansøgninger. Ikke længere, det var det en gang, men det var også med men du bliver kontrolleret, at du skal gøre det. Eller du skal have et job. Men kontanthjælp, hvis du har permanent ophold i Danmark, kan du få i rigtig lang tid. Der er ikke noget tid til andre. Det kan du godt. Hvis man opfylder betingelserne for det. Ja, hvis man opfylder betingelserne for det. Så, ja. Men i forhold til selve stigmatiseringsproblematikken, så kan man jo så sige, at det øjeblik, at man stikker ud, og det kan vi jo alle sammen komme til, så kan man jo blive stigmatiseret på baggrund af det. Og der kan man så sige, at en hjemløs, hvis man sidder på Nyhavn og ser, at der går nogen rundt og samler flasker, jamen så kan det da godt være, men så er det jo ikke den hjemløse, der stigmatiserer. Så er det jo dig, som sidder og nyder en øl over på caféen, der stigmatiserer. For så er det jo dig, der sætter personen i en ramme. Og det er jo ikke personen selv, der er afvigende. De gør jo det, som de hele tiden ville gøre, men det er din opfattelse af det. Og det er jo der, hvor man kan sige, at den synlighed af det anderledes liv, end det du har, det er dine forventninger, det er din fordom, tillader jeg mig også at sige, som kommer til at være styrende for, hvad du ser
den anden gør. Og det er jo det, man skal være ops på, for du kan ikke lave om på den anden, du kan kun lave om på dig selv, og det du møder den anden med. Og den synlighed, den vil selvfølgelig rigtig mange af dem, som I møder her i huset, have. Fordi de stikker ud på den måde, at deres anderledeshed, den har de opgivet at skjule. Og det synes jeg jo egentlig også er legalt. Fordi det er jo ikke en fælles anderledeshed, de har. Nogen har en anderledeshed, som handler om, at de har noget, det der hedder synlige tegn på kroppen, altså enten, det kan man sige, det har indvandrerdrengene jo også, ikke? De er sorthårede, det kan de ikke skjule, de kan farve det lyshårede, men de kan stadigvæk ses, ikke? Og på samme måde, så kan en mand fra Afrika jo heller ikke skjule, at han kommer fra Afrika. Men lige præcis den målgruppe afrikanere, vi har, hvis I møder dem nede på strøget, så vil jeg våge den påstand, at I egentlig ikke kan se, om det er en amerikansk turist på besøg i Danmark med et godt arbejde i USA, eller det er en af vores hjemløse, for de går en dyd ud af at fremtræde. De går altså i designertøj. Det kan godt være, at det er købt secondhand, det kan også godt være, at det er lånt fra en butik, men de er i pænt tøj, de er velsoignede, og de ser ganske udmærket, naturligt almindelige ud. Så de skiller sig ikke ud på den måde, men de kan ikke skjule, at de kommer fra Afrika, eller har afrikanske gener, ikke? Hvor man kan sige, at ham, den klassiske hjemløse, som mange har et billede af, som er tæt på at gå rundt med en lierkasse, ikke? Altså de typer, de er synlige. Fordi de er lurvede, og de er beskidte, og de stinker, og de har virkelig det der lange skæg og uplejet hår og sådan noget. Dem har vi meget få af her i huset. De er meget mere, hvad skal man sige, velsuinerede, dem der kommer her. Selv de psykisk syge. Altså der er nogle ganske få, der træder igennem, ikke? Men det er som udgangspunkt en helt anden kategori af mennesker, dem der kommer i det her hus. Fordi de et eller andet sted er vant til, at hvis de skal, enten de er EU-borgere eller kommer fra Afrika og har været i Sydeuropa, det er jo typisk dem, der er her, ikke? Som har migreret op igennem Europa for at finde et job, og som jo egentlig er startet som backpackere hjemmefra, sådan mere eller mindre, med den samme intention, som hvis vi andre tog til USA og skulle opleve verden og tjene nogle penge, eller finde ud af, om der var et liv et andet sted. De har jo alle sammen det til fælles, at de, hvad skal man sige, de kan bidrage med noget. Og deres opfattelse af dem selv er også langt mere positiv, end vi måske... Altså, der er ikke den der ynkelighed over dem, som der ville være over de her bumsen, der sidder henne på gadebænden. Når de begynder at nærme sig, at de ikke magter deres egen tilværelse, og mister troen på sig selv, og mister troen på, at de har en plads i tilværelsen, så begynder de at skille sig ud. Vi har haft nogle ganske få. Vi havde blandt andet en vestafrikansk mand, som... han har været her i rigtig lang tid. Han har også været i et forhold. Jeg tror heldigvis også, at han er i et forhold. Nu kan jeg møde ham med en kvinde her for nylig. Men han blev pludselig sølle på den måde, at fra at han kunne stille sig op og synge gospel, for eksempel, ikke? Fordi han var også kristen, han var ikke muslim, så han havde en meget stor fælleshed med mange andre i Danmark i virkeligheden, bortset fra hans hudfarve, ikke? Talte glimrende engelsk, fordi de kommer fra engelsksprogede republikker, så vi andre står faktisk og er dårligere til sprog, end de er, fordi de er vant til at føre sig frem. Så han kunne argumentere for sig selv, og i virkeligheden kunne man sige, at han kunne godt være kommet herop og have søgt, hvis han havde haft en brugbar uddannelse til det her samfund, så kunne han sagtens have kommet ind i samfundet her og fået et godt betalt job. Hans eneste mulighed, det er også derfor mange af os går med guldring, også selvom vi ikke nødvendigvis er gift, hans eneste mulighed er faktisk at komme ind i et forhold med en dansk kvinde, fordi så har han muligheden for at få en forsørger ham. Men det jeg vil sige om ham var, at da hans liv begyndte at falde fra hinanden, og han mistede perspektivet og troen på, at der er noget, og det er jo igen det her med, at vi har behov for at have noget at kigge frem imod. Og det mistede han på et tidspunkt, og der røg han ind i et misbrug. Så der var det enormt trist at se, og ryger en person som ham, eller også for den sags skyld en håndværker fra Østeuropa, som har mistet sit arbejde, ryger de ud af det, der har været den ramme, de selv har sat, så går det ned ad bakke, og det går hurtigt. Og den rute, den er ikke rar at se på, fordi det kan være meget, meget hurtigt, at det er fra det ene øjeblik til det andet øjeblik. Og så er det sølle, fordi de kan ikke bruge det system af hjælp, som er i Danmark ret langt hen ad vejen. Og så bliver de altså presset ud. Men hvad kan I så, altså måske mere som pædagoger eller med pædagogiske briller, hvad kan I så gøre, når I kan se de på vej ned? Er det så at tage den i hånden og sidde og snakke om det, eller er det at søge råd og vejledning, eller hvad gør I så? Begge dele. Ja. Og det er jo i første omgang bare at vise, at vi er her, og at det er okay, de kommer, og at vi ikke anklager dem for, at for pokker, du havde det jo godt for 14 dage siden, hvorfor kan du have det dårligt nu? For det ved vi, det kunne også ske også for os selv. Ikke? Altså danske mænd, der ryger ud i en skilsmisse, er jo også i en overhængende fare for
at ryge meget hurtigt ned ad bakke. Altså så på samme måde kan man sige det. Det. De fleste, Jamen, det er jo mand. Jamen nej, og det er jo det, hvor man kan sige, at der er forskellen egentlig ikke så store, så i første omgang, så er det at sidde og bare være menneske med menneske, ikke? Og give ham et knus og sige, at det er godt at se dig igen, men det er godt nok trist at se, hvordan du har det lige nu. Er der noget, vi kan gøre? Er der noget, du vil, vi skal gøre? Hvis ikke han vil, vi skal gøre noget, så gør vi jo ingenting, så lader vi ham være. Men hvis han siger, at jeg vil gerne have hjælp, så er det klart, så kan vi sætte et eller andet op. Men det er ikke ret meget, vi kan tilbyde, men vi er der selvfølgelig. Det er igen. Hvad er det for ja. Så hvor meget snak har I egentlig med dem om deres sygdom, eller deres misbrug, eller deres sociale status, eller sådan? Der har vi jo den snak, som de selv lægger op til og vil have, fordi hvis ikke de ønsker... I lægger ikke op til det? Nej, altså vi er her, vi er til rådighed, men hvis ikke at de ønsker, at vi skal blande os i det, så gør vi det ikke. Fordi igen, jamen, vi skal ikke blande os i andre menneskers liv, medmindre de selv ønsker at få hjælp. For vi kan ikke påtvinge dem noget. Det er jo igen ikke vores ramme og vores behov for at være gode eller være hjælpere, som skal styre, om den dialog, vi har med brugerne, skal føre hen til, at de får et tilbud om noget andet. Men det er da dejligt. Jeg føler mig da succesfyldt, når de går ud af døren om morgenen og siger tak for kaffe, tak for i nat, det var rart at være her. Men jeg føler mig da også succesfyldt, hvis der er nogen, der siger, jeg vil gerne have, at lige præcis du hjælper mig med det eller det. Men det kan jeg jo ikke være den, der bestemmer. Fordi det er den anden, der hvad skal man sige, sidder på førersædet i sit eget liv, og det skal jeg ikke gøre. Og det kan man jo aldrig gøre. Det er jo ligegyldigt, hvem man arbejder med, og hvordan man arbejder med dem. Så skal de jo altid selv ville det. Du kan jo ikke knække folks vilje, og så få dem til at få et bedre liv. Og så er det jo ikke deres liv, så er det jo lige pludselig et nyt projekt. Og derfor er det, at de mennesker, som kommer her, dem er vi nødt til at respektere. Og det er også det, vi siger nu. Altså med, at man møder dem i øjenhøjde. Ikke? Fordi det er den person, som er der, og det er hans unikke situation, eller hendes unikke situation, som er gældende, og ikke mit behov for at skulle gøre noget godt for andre. Det er heller ikke sådan nogle mennesker, der er ansat her. Vi har ikke noget behov for at skal præstere, eller konkurrere med hinanden om at være bedre til at gøre noget end noget andet. Jeg har super dygtige medarbejdere, men vi bidrager hver med sit ind i det her fælles forum. Vi har også en dygtig chef, skal jeg sige. Men det er jo ikke vores, hvad skal man sige, vi skal ikke kunne hakke af, at vi er gode. Nej. Vi skal kunne hakke af, at de har haft det godt, og der er en kæmpe stor forskel. Så det er ikke, jeg skal ikke præstere noget. Jeg skal bare være her. Og jeg tror egentlig, der er mange af de brugere, der kommer. Nu ved nogen selvfølgelig godt, hvem man er. Altså, hvis de har kommet her et stykke tid, så ved de det godt. Og nogle joker, som nu trykker de chefen i hånden, når de kommer ind ad døren. Men altså, når det skal vaskes op, er der ikke nogen forskel på, hvem der gør hvad. Og der er heller ikke nogen forskel på, hvem der sætter sig ind og tager en snak med en af brugerne, hvis de har lyst til det. Der er nogen, altså selvfølgelig sådan er det jo altid, der vi jo grine i dag, nogle af dem, der ringer til at spørge om, hvem der er på arbejde, så vil de hellere komme, når det er nogen, der, fordi de er bedre overtalt til at servere småkager end andre. Men det er jo én ting, altså, hvor man kan sige, det kan man grine lidt af, ikke? Men ellers i forhold til, hvem der har kontakten til hvem, det handler jo også langt hen ad vejen om det meget pædagogiske begreb om, at man bruger sig selv som redskab, og det handler om kemi, og det handler om, hvem man nu har vi 2 pædagoger. Ja, men altså og det er jo, det ved I jo også godt, at man et eller andet sted har sin faglighed som en facade, som man er nødt til at kigge på verden igennem, og den tilpasser vi jo til de behov, som vi så ser. Det er fordi, at hvad vi hører på skole er rent teori, men så er det også bare for at høre, hvordan foregår det rent praktisk. Altså, når de kommer ind ad døren, tilbyder ikke dem mad, og hvad så med snak, sætter man sig bare hen til et bord og siger, hvad så? Vi har jo travlt, når de kommer. Ja, det gør man jo, men, og de snakke, de opstår jo rundt omkring i rummet i forskellige situationer. Det er godt, jeg ikke er den eneste, der kan. Så er det slut, mand. Det var måske batteriet, der var dødt eller hvad? Nej, det er arbejde. Nej, måske vil jeg sådan sige, at det er jo igen det, hvordan bruger man sig selv, fordi det er jo ligesom dig som person. Og inddrager i dem. Du skal skabe en relation til en person. Og hvordan gør man det? Ja, hvordan gør man det? Hvordan opstår det, vil jeg sige? Fordi jeg vil sige, det opstår jo i situationerne. Vi har nogle helt klare ting, som vi kan gøre. Vi går ud og hjælper med at få ryddet op i parken, fordi der er mange, der har siddet over i parken i løbet af dagen, så vi går ud og appellerer til, at brugerne hjælper os med at rydde op der. Der deler vi et par handsker ud, og så en sæk, og så kan de gå med over og rydde op. Der er den første mulighed for at lave en relation, ikke? Fordi der er du sammen med dem. Så er den næste relation, det er jo i forhold til, når vi deler numre ud i køen. Der kan du også kigge folk i øjnene og se, at de er der og sige, hej, du var der også i går, og man kan huske nogle navne. Og det er jo en af de ting, hvor man siger, uanset om de kalder sig Obama, eller hvad pokker de kalder sig, så er det fedt at blive genkendt. Det synes de fleste, det er rart. Og det er jo igen der, hvor man siger, at medarbejderne er på i 4
3 nætter, og der har man så en kontinuitet de nætter, og så er det gået en uge, og så nej, er du her igen. Ikke? Altså, så kan man sige, jamen, så er der den der lille start af en relation. Og det vi arbejder med her, det er jo de små brudstykker af sådan noget, at vi kan arbejde med, fordi vi har ikke det lange forløb. Og mange af vores brugere er her i en meget kort periode, så de er væk igen. Mange er her typisk kun 2-3 måneder, så er de væk. Og det er sådan set godt nok, fordi hvis ikke de har så mange muligheder her i landet, skal de heller ikke blive her så længe. Men der kan man sige, det er jo noget af det, så er det igen, når de kommer ind, så er det opskrivningsprocessen, hvor vi går rundt ved bordene og skriver alle de opdigtede navne op, som de så giver os, inden vi kan lave lodtrækning. Og der er jo igen kigge folk i øjnene, og når hej, og det er dig, og så kan man huske navnet, når man så står og skal lukke deres bagage ind i vores loggerrum. Ikke? Så der skriver de selv deres navn på sådan en overhældmarker. Så ser man endnu en gang, hvordan de fleste de havde, noget man kender. Og så er det i serveringstiden, når de kommer hen og skal købe en smøg. Når de skal ud i baggården og stå og ryge deres smøg, kan man gå ud sammen med dem og stå og sludre. Og der er der jo så nogen, der har lyst til at have en lidt længere snak og fortælle noget, eller sidde og spille slag backgammon, eller hjælpe dem med at få computeren op og køre, eller få ladet deres mobiler op og huske, at de skal vækkes om morgenen, eller give håndklæder til, at de skal ud, eller poletter til, at de skal ud og i bad. Altså det er jo i de der små situationer, hvor man kan sige, eller hvis nogen står fuldstændig hjælpeløs med i caféen, og man siger, du har vist ikke været her før, har du, det skal jeg lige give dig en introduktion til huset. Så det er jo i de der små øjeblikke, at man har chancen for at bryde igennem og finde ud af at have en person, som man så kan få den der længere snak med. Og så er det den næste ting, det er faktisk der, hvor man løser konflikter. Enten mellem brugere eller med brugere i forhold til huset, ikke? At mange gange så er en meget sund vej til at få en god relation, det er at vise dem, at vi er i stand til at løse de konflikter, som de måtte være i, eller som der måtte opstå, sådan så de alle sammen oplever at blive behandlet retfærdigt. Og det har jeg da i hvert fald bemærket mange gange, at hvis man har været til stede og været meget synlig i sådan noget, så kommer de med en større tillid tilbage til os igen, fordi man okay, der er altså hjælp at få her, og så kan de komme med nogle andre typer spørgsmål. Og så igen det jo, om vi snakker om de velfungerende, fordi de er, nogle mennesker er meget åbne, nogle mennesker er meget lukkede. Og hvis vi snakker med folk, som har et misbrug, man kommer ikke til en sådan, nu skal du høre, jeg kan godt se, at du drikker, skal vi ikke gøre noget af det? Hvad tror I, de får svar? Nej, så vil han sige, gå din vej. Nej. Det er jo igen det, man skaber relationer, men langsomt prøver at snakke med folk, og det er også sprog, for eksempel, som jeg siger, det er meget vigtigt. Man kan kommunikere med folk, og hvis folk har tillid til dig, og så har jeg, igen, er det så positivt eller negativt, og de begynder at fortælle noget fra deres liv, hvad de har været udsat for, hvad de har været igennem, så skal man bare validere, og man skal være psykisk stærk for at høre på det, de har at sige. Det er meget tunge ting, de fortæller hinanden. Det er jo også det, om man kan komme til at tage noget med hjem. Du hørte lige det der med, at du tog din telefon og blev ringet op. Det skal man så heller ikke gøre, det har jeg ikke hørt. Nej. Men det kunne jeg heller ikke, jeg gør det alligevel. Men det kunne jeg godt forestille mig, at man måske, altså vi er kvinder, vi har en meget følsom side mange gange, og man kommer til at tage nogle af de der historier med hjem og ligger lidt og tænker over det. Det vil man jo gøre, fordi ellers ville vi jo ikke have været mennesker. Men vi arbejder også på den måde, vi har supervision her i huset. Ikke? Og vi har også, hvis der sker noget alarmerende alvorligt, så har vi også krisepsykologer, som vi trækker ind. Altså det er jo ikke sådan, at du skal klare dig selv. Altså, for det første er man 2 på vagt, og man er altid afhængig af den marker, man er sammen med. Så det er vigtigt, at vi har nogle vagttimer, at alle har det godt med alle, så man er tryg ved den medarbejder, man er på. Fordi har du en eller anden konflikt, jamen så skal du jo vide, at den medarbejder, du er sammen med, evner at få ringet til politiet og få taget hånd både om situationen og om dig, og få tilkaldt den hjælp, der er fornøden. Og også få tilkaldt mig, for den her telefon skal være åben 24 timer i døgnet, så de kan få fat i mig om natten. Ikke? Ja. Og jeg får jo en sjældent gang heldigvis et opkald om, at nu er der Ragnarok på vej herinde. Ikke? Og så er min opgave at springe ud af sengen, og så med morgenhår det hele, hoppe i en taxa og komme ind, og så tage over i de situationer. Det er heldigvis ikke ret tit, men det er jo det, jeg blandt andet også skal være her for. Ikke? Og så er min opgave jo at finde ud af at vurdere situationen. Skal vi lukke huset? Skal vi trække krisepsykologen ind her nu? Eller skal vi bede om at få hjælp til, at folk kommer ordentligt hjem, får hvilet sig nogle timer, og så tager vi en krisepsykolog ind. Og så er det klart, så efterfølgende tager vi en supervision, fordi det at ikke have været til stede, men have hørt om en situation, der er voldsom for ens kolleger, gør også noget ved dig, hvis du er en del af en medarbejdergruppe. Så derfor er det også vigtigt at efterfølgende snakke om sådan noget i en supervision. Og nu havde vi lige nogle episoder her i weekenden, hvor der var nogle brugere, der havde været grænseoverskridende. Og der er det klart, så tager vi også tid til
selvom vi havde nogle andre ting på dagsordenen i går, på vores personalemøde, så tager vi også tid til, at medarbejderne får lov til bare at fortælle, hvad der er sket, sådan så alle har hørt det samme fortalt af dem. Fordi der også er noget helbredende, eller hvad skal man sige, lægende i at få lov til bare at sige det, man har været igennem, så man kan sige, at jeg gjorde, hvad jeg kunne, ikke? Så andre ikke kan sige, hvorfor gør de sådan, og hvorfor gør de sådan, og så har man holdninger til det. Og det kender jeg også fra pædagogverdenen, at holdninger, det er meget godt at have, men det er jo den faglige, hvad skal man sige, begrundelse for, hvorfor man har gjort, som man har gjort, der egentlig kan bruges til noget, fordi holdninger, det er undskyld mig, ingenting værd. Så det er ikke vigtigt at have en god holdning eller en god mening om noget. Det er vigtigt at have et begrundelse for, at man gør, som man gør. Og det har man jo, og det kan godt være, at den ikke altid er lige fagligt gennemtænkt, når klokken den er 5 om morgenen, når man skal løse en konflikt, så handler man måske lidt mere spontant, men det er også i orden, og det skal vi være forberedt på, og derfor er det også vigtigt, at der ikke kun én på, men at der er 2 til at kan løse de konflikter, der måtte opstå. Så det er jo også noget af det er hele det, hvad skal man sige, ikke synlige, men alligevel også fundament, som er her i huset, ikke? At vi kan, altså jeg har været med til, at vi har fået smadret samtlige vinduer. Jeg sad og holdt et møde med min vikargruppe, det er 3-4 år siden, ikke? Men Nørrebro er jo et spændende sted at arbejde, og der er altså nogle kræfter rundt omkring os, som ikke nødvendigvis har noget med vores arbejde at gøre, men som får indflydelse på vores arbejde på en sådan måde, at vi sad en fredelig tirsdag aften med lyse nætter, som det faktisk på den her årstid, hvor at pludselig kunne vi bare mærke, at nu blev alle gadelygterne smadret rundt omkring, og det næste var, at alle containerne blev væltet, så vejene blev lukket. Og så rømte den første sten lige ud for mit øre. Jeg sad nede i caféen, vi holdt møde. Og så var det egentlig som at være under bombardement. Jeg har boet i Mellemøsten, så jeg ved godt, hvordan sådan noget kan være, men jeg har aldrig oplevet det dernede. Og jeg har egentlig aldrig været utryg ved at være dernede, men jeg må give den ordre til mine medarbejdere, at nu skulle de altså ned under bordet for at være i sikkerhed i huset her. Og så var det altså forkaldt 112, og så kom der åbenbart lidt ro på i en kort periode. Vi fandt så senere ud af, da vi læste om det i avisen, at der var kørt en politipatrulje herind, som så var blevet smadret, da de kørte ind i området. Hvorefter de jo så trækker sig ud, og så kom det næste bombardement her, og så blev hele huset angrebet. Der stod nogen og sparkede på vores hoveddør, som udover at være en tyk jerndør også har kameraer op over, så vi kan se, hvad der foregår ude på trappen. Men det har vi så fået efterfølgende. Men vi har så også fået taget 2 slåer for, så at døren ikke bare står og vibrerer i rammen. Og vi lå så på det tidspunkt ude på køkkengulvet, og kunne jo ikke gå nogen steder hen, og vi kunne tilfældigvis heller ikke tage imod vores brugere eller bede dem om at gå, for vi kunne ikke gå ud i entréen, så det ville ikke være sikkert. Og så kom der så 3 store hollændervogne og 20 betjente eller sådan noget, og kom her ind i kampuniformer og sagde, at det var ikke skud, det var brosten, og det var helt klart et angreb på dem, og at de også selv blev angrebet. Men sådan en aften, den gør et eller andet. Et angreb på jer som natcafé, og ikke andre i området? Nej, så nogle af de fortolkninger, der er kommet efterfølgende, har jo handlet om, at man har troet, at man på en eller anden måde... Søg til Hane. Ja, jeg har ikke tid før med 10 minutter. 10 minutter? Og jeg tror også, vi er ved at være der. Ja. Men altså sådan en situation, der er det klart, at der har man jo behov for at trække en krisepsykolog ind, ikke? Umiddelbart. Jeg har også haft en medarbejder, som blev grebet i nakken, da han stod uden for døren og kastet ned på jorden og forsøgt ramt med en brosten. Så sådan noget, det er jo, det kan man sige, det er jo en vilkår, vi arbejder under, og heldigvis er miljøet herude helt anderledes nu. Men det er jo, det er natarbejde, og der foregår ting i nattelivet, som ikke gør om dagen. Men vores opgave er inden for rammerne af huset her, og det er det, vi tager hånd om. Men så den varmestue, I har om dagen, den lyder meget anderledes end det I har. Altså sådan, det er de samme brugere. Jo, det er det. Jo, mange af dem er, men der kommer også en anden, der kommer flere forskellige brugere om dagen, ikke? Der er også folk, der bor her i området, som har en lejlighed, som bruger det her sted, som et sted, de går hen og får billig mad, ikke? Okay. Men, og det er jo fordi, det overrasker mig bare, da man kommer, for der står slet ikke noget på jeres hjemmeside, at vi er, eller det ved jeg ikke, det synes jeg i hvert fald ikke, jeg kunne finde, at det fungerer også som varmestue sammen. Det er 2 arbejdspladser, der bruger samme hus. Vi er under samme organisation, men vi er helt opdelt. Og derfor er det, I kan finde på vores hjemmeside om natcaféen, det er kun natcaféen. Og det, der står på den hjemmeside, er overhovedet ikke opdateret, så det beklager jeg. Så I skal ikke lade jer forlede af, at det, vi sidder og siger, lyder anderledes. Men jeg tænker, at jeg vil gøre en ting. Jeg vil give jer sådan en lille beskrivelse her, hvor I kan se det billede, som formodentlig også er på natcaféen hjemmeside. Og så er der en lille smule... Så vi er også lidt på Facebook? Ja, vi har også en Facebook-side, som også bare har hvor I kan være i kontakt med os. Ja, den må vi lige læse. Ja.
Ja, det er altså, det står sidst og i. Ved I, hvor mange pædagoger, der er tilknyttet varmesugen om dagen? Og som har pædagog, Ja. det er jo bare Der er en. Ja. De har kun 4 lønnede medarbejdere. Okay. Det er en leder, en socialrådgiver, en pædagog og en på flex, eller skole. Ja. Okay. Men der er jo mange frivillige, som er studerende af forskellige arter. Det er de jo også hos os. Ikke? Altså, der er mange studerende. Ja. Og min medarbejdergruppe, jeg ved ikke, om du har sagt, hvad vi er, men altså... Jeg har en, som har arbejdet i den pædagogiske verden i 20 år, men som er oprindelig mureruddannet. Ikke? Så har jeg en kok, som også har arbejdet 10 år i den pædagogiske verden. Så har jeg den gider ikke være åben mere. Så har jeg en, som er i gang med en pædagoguddannelse. Så har jeg en, som er sosu-hjælper. Så har jeg en, som er pædagog. Og så har jeg en, som har en bachelor i økonomi og ledelse inden for CBS. Og så har jeg en teolog. Jeg skal lige kigge rundt om bordet. Og så har jeg en, som har en, hvad der svarer til en magister i russisk filologi. Hun er på barsel, ikke? Ja. Så det er sådan, vi er meget bredt sammensat. Og det er jo igen, fordi der er ikke nogen stillingsbetegnelse, som jeg skrev til for at kunne være her. Og jeg har selv oprindelig folkeskolelærer, har aldrig været i folkeskolen, har altid arbejdet mere socialpædagogisk, og har så været haft et lederjob i et socialpædagogisk projekt, og fået en pædagogisk lederuddannelse og taget sådan en kandidat. Så vi er sådan meget, ja. Men det er også det, der er skide spændende ved det, at man er så forskellige, og man skal arbejde sammen, og man kan give og tage. Forskellige holdninger også. Ja, men det er jo det, og vi er udslidende diamanter, ikke? Altså vores vikargruppe, hvis vi skal fortsætte, der er jo 2, der er tæt på at være færdige som socialrådgiver, så er der 2 pædagoger, så er der en, der er også på vej til at være færdig som kandidat, ikke? Og så er jeg en pensioneret læge som frivillig. Jeg har en økonom fra Novo. Jeg har en, der læser biomedicin, og en, der er socialpædagog, og en, der læser kandidat i videnskabelig læring eller sådan et eller andet. En, der er HR-konsulent, en, der har et pædagogisk fond, og en, som er socialrådgiverstuderende, og en, som er bioanalytiker. Ja. Så vi er, men jeg vil sige, alle har en faglig basis, men meget, meget, meget forskellige. Men jeg vil sige generelt, så er min frivillige gruppe, de er faktisk højere uddannet. Der er mange kandidater der, sammenlignet med, hvad der er her. Ja, der bliver vist noget. Hej Sandra. Hej. Jeg har ikke fået mine nøgler med i dag. Må jeg ikke låne en af jer? Jo. Undskyld. Men nej, det er okay. Vi er også... Jeg tror, vi er færdige nu, ikke? Ingen synes studerende? Ja, det tror jeg nok, det gør. Jeg skal ikke se flere nej, nu. Nej, så vil jeg ikke komme her. Okay. Ja. Må jeg tage computeren derinde? Jo. Du er fræk. Vi vil sige mange tak for jeres tid.